man må ikke stresse ler. At det kan mærke det, hvis du skynder dig. Det er sådan, jeg tror også, det er derfor, det er blevet så populært. Jeg hedder Stine, og jeg har et lille keramikværksted, der hedder Maja Fjord Keramik i Østerhurup. Og det åbnede jeg for 1,5 år siden, efter jeg har sagt mit job op, hvor vi egentlig var blevet enige om, at jeg bare skulle gå hjem og passe vores børn. Så da jeg havde gjort det et halvt års tid, så blev jeg sådan lidt rastløs, og jeg havde svært ved, når vi var ude i byen, og folk de spurgte, hvad laver du? Og jeg sådan skulle sige, at jeg går bare hjem og passer mine børn. Og jeg kunne simpelthen ikke finde ud af at sige det. Jeg havde brug for et eller andet også. Og så var jeg til et foredrag med Jesper Buch, hvor der var en tilskuer, der spurgte, hvornår man havde succes som iværksætter. Hvor han så svarede, at hvis man kunne forsørge sig selv, så var man en succesfuld iværksætter. Og det synes jeg bare var mega fedt sagt, og så tænkte jeg, at det havde jeg lyst til at prøve. Og jeg har i mange år drømt om at lave ler, og vi har egentlig haft sådan en joke med, når jeg blev pensioneret, så skulle jeg sidde og lave lerkrukker. Så var vi bare mega heldige at få en mulighed, der gjorde, at jeg kunne starte lidt før. Ja, vil du gerne stå der? Jamen, jeg tror, jeg elsker bare det der stille vand frem for vildt hav. Jeg har aldrig været til vestkysten, men det er også sådan lidt. Jeg er børnemor og elsker den her strand ude i Østerhurup, hvor der er. Man kan bare sige, at de må gå ud lige så længe de overgår, fordi der er jo ikke dybt. Så den der, ja, jeg tror trygheden. Jeg elsker vandet, men jeg er egentlig ikke til kæmpe bølger. Så at østkysten passer bare virkelig godt til os. At nyde det der stille vand. Så vi har bare sådan rigtig mange gode minder forbundet med fjorden. Så derfor valgte vi det til firmanavn dengang. Det egentlig var det, der bandt os sammen, og det var egentlig det, der gav os værdi.